역시 그리고 우리 잔디도 보고 싶은 거
Publikum, hey! Yeah.
fordi den er, det er faktisk en sang fuld af håb. Men det er også en sang, der handler om at stå et sted, hvor man har brug for det håb. Og nogle gange så rammer livet os på larm af 120 timer. Og kan fjerne den klippe, vi troede, vi stod på. Og vi vil gerne have lov til at synge en sang om at have brug for det der håb. Om at der er nogen, der vil være der for os. At der er nogen, der vil holde vores hånd. Og den her sang, den kan synges til sidemand. Den kan synges til en, man har i hjertet. Den kan også synges som en sang fra Gud til mennesket. Den her sang, der hedder I'll Be There.
garanteret, vi mistede mange, men en af dem var en af gospelmusikkens helt store sangskrivere. Han hed Andre Crouch. Og vi vil gerne have lov til at synge et medley af fem af hans store hits. Og ja, vi har en masse dejlige solister. Dem præsenterer jeg bagefter, tror jeg. Nej, vi tager dem nu. Giv en hånd til Tine herude på fløjen. Et hånd til Katja. Kurt. Louise. Og Anja. Man må synge med. Jesus is the answer. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other name. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's I learned to trust in Jesus. Yes, I
Katja, Kurt, Louise, Anne, Tina, give it up! Nu skal vi have noget new school. Har I mod på at danse lidt sammen også? Siger jeg, bliver siddende, helt ærligt. Kom on. Vi skal danse lidt. Prøv lige at sige. When Jesus say yes, nobody can say no. When Jesus say yes, nobody can say no. Nu kan I teksten til det her omkvæd i den sang, vi skal synge. Har I mod på at være med? Ja, ah, var det dejligt. Rigtig godt. Gospelmusik, det er jo egentlig ikke tænkt som koncertform. Gospelmusik er jo egentlig noget, man laver sammen. Ja. Og der er et par stykker, der har... Jeg bliver ved med at snakke, indtil I har rejst jer. Kan I så ikke lave en lille salsa-trin her, kombineret med et slavetrin, så I tager en lille skridt frem og tilbage på venstre, og så tager I højre ben bag om det venstre og tilbage på venstre. Held og lykke, ikke? Ja. Fri dans! Kan vi ikke lige få et beat, Christa? Så prøv lige at se, om vi kan gå frem og tilbage, og frem og tilbage, og frem og tilbage. Ja, sådan der! Det får man også varme, den lille damer her. Ja! Bring it back. Wait a minute.
Stop praising the Lord. Giv en hånd til Louise, som skal synge på den sidste sang. Og giv en kæmpe stor hånd til Christoph Jasik på klaveret. I'll never
Vi håber, I har lyst til at blive hængende i haven og høre noget mere gospel. Der er godt på resten af dagen her. Jeg kan fortælle jer om en time, eller lige her om lidt, så er der faktisk 100 børn på scenen. Det bliver fantastisk. Og tusind tak for nu. Det har været en fornøjelse. Fortsat rigtig god dag. Amager Gospel Kor!